Ja, det var fucking genialt. Fuck, jeg flækkede, mand. Og det virkede sikkert, mand. Altså, han har også en AK med sniperskub på, eller en lille gruppe. Har du radio på dig? Selvfølgelig har han sgu ikke det, mand. Det ved godt, der er det der walkie-talkie, jeg er med. Ja, man sidder jo bare og pranker. Ja, det var det, jeg sagde. Det er sneaky. Ja, jeg rettede dig, ikke også? Ja, nej. Jeg skal have en M4. Han har fuld standak helt lort. Det er det, jeg sagde. Var det ikke M4? Nej, for han har ikke noget M4 med. Det var der en deroppe, der har en M4. Det ved jeg jo ikke. Vent lige, Mikkel. Jeg skal altså lige gøre klar. Hvad havde han af våben, ham lige droppet? Han havde det ikke. Det var ham. Jeg husker hans blå vest. Fuck, han er dum, han ikke over, at han bare overgiver sig til. Jeg skal have en M4, jeg skal. Jeg har 6 Stanex Max. Det er sådan fyldt. Han har lært sin liste som nu. Skal vi køre, eller hvad, Mikkel? Jeg tror, jeg har lært. Jeg fandt lige en AK. LOL! Jeg kommer. Hvorhen? Hvor er du hen? Helt op! Jeg kommer. Nej, jeg er død. Jeg har nok gør, hvis jeg har haft et autobob. Sagde jeg ikke, der var flere? Det er så typisk, at altså, når der er det der, så har han en fuld auto, og jeg står med en motion. Så kan jeg ikke gøre noget. Ja, det var sidste nok. Havde han sådan noget grønt kammer? Hvor er jeg pissed over det der. Mikkel, han poner jo fuldstændig. Fuck, jeg er pissed, mand. Don't be that, my son. Jo, jeg er fucking pissed. Altså, jeg er fucking klar på at smadre dem. Så lige når jeg kommer op og derind, så står han bare og camper med third person og en M4. Åh. Altså, og så står jeg med min motion. Hvad skulle jeg gøre? Så altså, har du nok alle, eller hvad? Bare voldtage ham. I dræbte deres ven, tror jeg. Ja, de... Han må have været sammen med dem. Jeg er pissed. Hallo, jammede dit våben, Mikkel? Hvis jeg... Seriøst. Jeg er så dum. Jeg skulle have taget hans AK. Hvorfor gjorde jeg ikke det? Jeg var bare sat på, at jeg skulle bare smadre... Jeg skulle bare have en M4. Så tænkte jeg over det med AK'en. At han egentlig havde en. Altså, jeg havde nakket ham den sidste, hvis jeg havde haft en AK. Numse. Hvad er... Conhitten 4HBI'en? Det er Solnitsyni. Så er det ikke et godt spawn? Jo, det er meget godt. Er du seriøs? Godt lavet, Mikkel. Mikkel, han er fandme silo entertainment fuldstændig. Det siger du ikke. Nej, det skal du ikke. Prøv at høre på det her. Der var på et tidspunkt over Bistari, over The Hills, hvor jeg var sammen med en, der hed Matteo, en fra skolen. Så spillede vi, så kunne jeg høre bum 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 nede ved teltene. Og så kan jeg se, at der er 5 players. Så kommer der 4 andre fra airfield, der er fuldt gearet på vej ned der, hvor vi er. Matteo, han rører unconscious. Jeg har den sidste tilbage. Daniel, han er i Novi. Jeg har en AKM med drum mag. Den er med 75 skud i. Jeg poner 7 spillere på stedet. Jeg vidste ikke, man kunne få drum mag. Det er ret bladret. Fuldstændig. Jeg har et klip af det. Jeg har også et klip i story, hvor jeg laver et SQS kill 800 meter væk fra mit target. Men vi... Bare tag det hele af dem. Tag det hele af dem. Gør sådan, at det ikke despawner, eller hvad fanden. Ja, lige præcis. Han skal bare pulle det hele af.